står jeg her med to lærere. Det er sådan i den aflange fasong. Jeg holder den lige lidt her. Ikke sådan mega stor, men meget passende. Og jeg har en i samme størrelse her, som I kan se her. Og så har jeg her på stafeliet også to i gang i samme størrelse, som I kan se. Så de er meget ens, så jeg kan lægge dem i forlængelse af hinanden, hvis jeg har lyst til det. Det der er lige nu med de her to for eksempel, det er, som I kan se, der er sådan en masse og ingenting. Jeg kan finde på at vende og dreje det. Måske skal det vendes den her vej, måske skal jeg vende den vej, så skal det være aflang. Lidt usædvanligt for sådan et smalt billede, men hvorfor ikke? Skal det måske vende den her vej? Nu går jeg lidt tilbage, så jeg kan se lidt mere. Så det er lidt svært. Jeg har ikke så stort et atelier, men jeg prøver sådan lige lidt. Så når det er sådan lidt udefinerbart, så arbejder jeg bare stille og roligt. Vender det om. Frem og tilbage, og her der var jeg faktisk rigtig godt i gang med et ansigt eller en ansigtsfasong, som kigger lidt væk og en skulder, men på en eller anden måde så var jeg ikke sådan helt tilfreds med det, og så vendte jeg det om, og så fik jeg faktisk et ansigt eller en ansigtsform igen for ærmet, så måske bliver det til noget, måske fjerner jeg begge dele. Jeg er ikke sådan afklaret overhovedet omkring især de her to lærere. Jeg har hende her i gang, og der kom ansigtet forholdsvis hurtigt. Hun er så her, og jeg tænker, at det vil jeg bare arbejde videre på i forhold til at få hele lærere til at fungere sammen. Men igen, når jeg arbejder på det, stadigvæk tilfældigt, stadigvæk uden sådan et fast mål, at nu skal det være den farve, eller nu skal det være på den måde. En gang imellem får jeg jo forærende, når jeg maler ovenpå en farve, så får jeg jo en ny farve forærende. Altså hvis jeg maler gult ovenpå blå, så bliver det en grønlig nuance. Eller hvis jeg maler en gul over en grøn, så bliver det en lysegrøn for eksempel. Så der er sådan meget forskelligt, eller hvis jeg maler noget rødt over noget blåt, så får det en violet tone, alt afhængig af hvor kraftigt jeg har valgt at male mine farver. I kan se, der er nogle områder, der er mere kraftige, men stadigvæk gennemsigtige. Der er noget papir, jeg har klistret på, og det giver jo også noget andet, når jeg maler ovenpå, får en ny farve frem. Mønstret trækker sig lidt tilbage, men det er stadigvæk, kommer stadigvæk frem. Så det er sådan den måde, at der begyndt at ske noget på det her lærred. Jeg har også det andet lærred, som er i samme størrelse. Tænker jeg, at jeg vil acceptere, at jeg har fået et ansigt her. Der er også begyndt at komme noget krop på. Så jeg tænker, at det kan godt begynde at blive til noget. Men selvom jeg nogle gange er meget på vej, så kan jeg stadigvæk finde på at gøre det her. Fordi jeg synes, det er måske for oplagt, eller det bliver for kedeligt, eller jeg er lidt træt af det. Det kunne jeg også finde på. Men jeg kunne også finde på at tænke, nej heller, nu bliver du her, og nu arbejder du med det, og du bliver ved, indtil du sådan føler, at det er der, hvor du gerne vil have det. Og det, der kan ske mange ting. Det kan komme vupti, det kan komme meget hurtigt og meget hurtigt, fint på plads. Og så kan det være andre gange, hvor jeg arbejder og arbejder og arbejder, og det vil bare ingenting. Men i stedet for, som jeg har gjort før i tiden, hvor jeg bare maler det over eller dropper det fuldstændig, så har jeg valgt at blive ved og arbejde ihærdigt med at få det bygget op alligevel. Det bliver sådan lidt på en anden måde, men jeg har prøvet at fastholde mig selv, og det kan jeg også anbefale, at det nogle gange
udgang ud af kaos, eller noget, det ligner løv på steg, eller noget, det virker helt forkert, så kan det være en rigtig god idé alligevel at blive ved. Prøve med nogle nye farver, prøve med et mønster, eller måske et tryk ovenpå, hvis det er løv på steg, så måske nogle hvide farver, fordi når man lægger hvidt bagved, og så maler en farvetynd ovenpå, så får man lyset igen. Så ikke altid kassere det 100%, fordi du faktisk kan få noget for æren ved det er i forvejen. Så det var lige det, jeg godt ville vise. Håber, du fik lidt ud af det. Hej.